Smil Alberte, du er på. Jeg skal nyse. Præcis. Hej og velkommen til Røgvenderpåden. I dag der skal vi bage. Vi har jo en video, hvor vi bager roulade. Den ligger her. Vi sagde, at hvis I likede den anden video, så vil vi bage en like-kage. Og vi bad om 4 likes. Hvis I liker 1000 gange, så laver vi en like-kage. Det var nok. Hvis vi får 4 likes. Og det fik vi! Nu er I bare gode, og hvad har vi bare sat ambitionen lavt? Ja. Der er simpelthen sket noget frygteligt med opskriften. Den er nemlig blevet kørt gennem Google Oversæt rigtig, rigtig mange gange. Og nu skal vi prøve at bage en kage, vi overhovedet ikke kan forstå opskriften på. Jeg er spændt på at se det. Ja, vi har ikke set opskriften endnu. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Røvvinder på en slagkage. Det er til at læse. Hvad ville du gøre? Pas på! 200 gram blødt mel. Det har vi. 3 æg. 250 sukkerarter. Jeg må selv vælge hvilken. Og 2 gram bomuld. Det kan jeg godt levere. 30 gram kakao til madlavning. Det har vi. 2 spiske bagepulver. Ja. 2 spiske vaniljesukker. Prisen er 2.172 dollars. Så mange penge har jeg ikke. En ærte med salt. Ja. Blitz. Færis. 200 gram. Perfekt. Og 6 kopper vand. Sig højt, jeg finder. 200 gram blødt mel. Ja. Det er blødt. Så skal vi bruge 250 sukkerarter. 1, 2, 3, der er også noget andet sukker derude, tror jeg. 4, kan jeg få den? 5, hallo. Hvad kan bomuld så være? Salt. Ja, tag den. 2 spiseske i bagepulver. Spiseske? Det er meget. Det er virkelig meget. Ej, det bliver ulækkert. Og så 2 spiseske vaniljesukker. Fy foran. Prisen er 2.172 dollars. Det tager dem på en bold pay bagefter. Okay. En er den med salt. Det kan jeg levere. Med salt? Hvor du har den ind? Bomuld kunne også være mælk. Det var mærkeligt med 2 gram. Men det kan være, det er deciliter. Jeg finder mælk. Det er det. Ja. Det er det. Det er det, der 375 grader. Og ud af ovnen. Ja, jeg tænker også, det betyder, at vi skal forvarme ovnen på 175 grader. Så står der, overfør mel og sukker til elmixeren. Det virker ikke. Vi har ikke. Vi har over låning med naboen tidligere i dag. Vi skal starte 200 gram mel. Blødt mel. Yes. Prøv lige at mærke, om det er blød. Vil du mærke? Nej, det, jeg har ikke behov for at mærke det. Så, og så. Jeg finder lige en kop. Og så skal vi have sukker i. Yes. 250 sukkerarter. Jeg skal nok passe på denne gang. 100, 110, 120, 130, 140, 150. 140. Perfekt. Godt gået. 250 sukkerarter. Vil du holde, hvis du elmixer den? Yes. Så skal du bare i en form. Ja, så er det det næste. Børst dine tænder. Så er der gået 2 minutter. Kom mel, sukker. Der er sukker og vanilje og kakao i en skål. Det er mel og mel. Og sukker og kakao. Hvorfor står det 2 gange? 2 spiseske vaniljesukker. Det bliver uspiseligt. Og 2. Og kakao. Kakao. 30 gram. Lidt meget. Det er fint. Kakao. Det går. Tilsæt mælk og bland godt med en ske. Men der er ikke noget mælk i opskriften. Tror du ikke det? Altså, jeg tror, det er 2 gram bomuld. Ja, og skal så vi... må det være deciliter. Deciliter. Jeg har... 2 deciliter mælk er det, vi kører med. Jeg elsker, hvordan kakao gør, når man hælder væske ud over det. Prøv lige at filme det i, Magnus. Hvis nogen ved, hvorfor kakaoen gør sådan der. Den er tør ned. Så skriv lige en kommentar. Og bare bland godt med en ske. Jeg tror, det her det er helt forkert. Ja, jeg tror, det er så godt. Jeg forstår ikke, hvorfor de der æg ikke er i endnu. Jeg tror, den ene mel er blevet til en æg. Jeg tror, at den mel, der står heroppe, overfører mel og sukker til elmixeren, var æg. Fordi man plejer at blande sukker og æg. Det ser ikke helt skidt ud. Det ligner bare kakaodej. Ja. Åh, nej. Læg løget på en tallerken på 25 gange 35 cm. Det skal jeg nok lige finde. Det her er en tallerken. Jeg lægger løget på. Så. Næste. Påfør på huden. Hvilket? Jeg har fået sådan en lækker body. Jeg har fået en lækker body scrub herovre af den. Det her ligner lidt en slem omgang lejr med.
Men jeg har set ret mange videoer med sådan noget bagning, ikke også? Mm. Og ved du, hvad hud det nogle gange er? Bagpapir. Åh. Oh. Tror du, jeg må fjerne løret, eller tror du, det er meningen, jeg skal ligge? Jeg tror, det skal ligge i midten. Sådan under bag. Ja. Det kan jeg også noget. Kog i 35 minutter. Det er i ovnen. Så koger det. Blubblub. Det ja. Bobler lidt. Så dejen op i der nu, ikke? Det er jo det påfører på huden. Okay, når vi det skal koge i 35 minutter, når det så har gjort det, så skal vi sige småkerne med et spyd, og det kan sig selv være svært at sige noget med et spyd. Hvis det ikke allerede er bundet, så tager slips. Hvis det ikke allerede er bundet, så tager slipset af, og det har jeg ikke, og jeg har ikke engang noget slips på, der kan bindes op. Åh, ja. Vi hælder det der over endnu, ikke? Ja, skal vi have æg, eller skal vi have æg i ikke? Skal vi højne succesretten? Ja, lad os putte nogle æg i. Ej, det skulle bare slet ikke have været den her rækkefølge, det blev blandet. Ej, det ser så slimet ud nu. Ej, det ser ulækkert. Nu ligner det en dårlig omgang lejr med jo. Det er meget værre nu end før. Men hvad med den der ært? Hvor gjorde du den? Kan du ikke smide den i? Jo. Så det ulækkert ud. Hvad skulle bagpulvet egentlig? Ikke det var bagpulvet i. Så skal vi koge den i 35 minutter. Ja. Perfekt. Så skal vi bare vente i 35 minutter. Jeg tror, den kage kommer til at smage af løg. Ej, det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg virkelig. Det lugter rigtig grimt. Skal jeg lige finde en borskåner? Prøv lige at gå op over snus. Det skal jeg i hvert fald ikke. Så skal vi lade kagen køle af inden glasur. Kan vi proppe den i fryseren? Men vi kan jo ikke stille den over for nogle kolde ting. Så vi ved blidt, det glasuren. Yes. Tilsæt sukker og pulveriseret vand. Ja. Og bland godt. Ja. Dette er altid det bedste udgangspunkt. Står der det? 200 gram færis. Og 6 kopper vand. Så skal du finde den mindste kop, du overhovedet kan finde i hele hytten. Jeg har den her. Men er det ikke 6 kopper, den? Jo, lad os prøve det. En. Det har jo alt for meget vand allerede. Så der er ikke mere, vi skal nu? Nej. Nu er vi færdige. Men så skal vi have kagen. Nu har den kølet ned jo. Den er kold. Den er mega varm. Så er kagen kold. Med lidt god fantasi er den formet som en like tommelfinger. Åh, det lyder meget hårdt. Et hjerte. Kæmpe like. Et Instagram like. Et like hjerte. Det tror jeg er det, vi går med. Du er glasur på. Jeg kan ikke lide glasur. Skal jeg lige finde en kageske, gaffel, kniv? Altså, jeg har fået kage, der er dårligere. Og det i sig selv er jo enormt skræmmende. Skal vi vise den? Kan det Magnus se den? Kan vi dreje den rundt? En kæmpe like-kage. Som laver hjerte med vinger. Skal vi have den rigtige opskrift? Så er opskrift. Nej, nej, nej. Det er sjovt. Så 200 gram blødt smør var første ingrediens. Der står 200 gram blødt mel her. Så vi har puttet mel i. Ja, det var mel. Det var, altså, der skulle mel i jo. Så står der 350 gram hvidmel. Det er vores 2 gram bomuld, tror jeg. Den er ændret meget. Mm. 2,5 teske bagepulver. En halv? Ja, det har den fået til 2 spiske bagepulver. Mm. Og 2 teske vaniljesukker. Mm. 2,5 deciliter mælk. Det er prisen på $2,172. Mm. Det er simpelthen mælk. Og et nipsalt. Okay. Som er den ært, vi har smidt i. Så er der 200 gram flormelis. Og 6 spiskevand. Det er så børst dine tænder. Der er æg. Det er pisk ægene i et af gangen. Det er børst dine tænder. Sigt mel, bagepulver, vaniljesukker og kakao i skålen. Kom dejen i en brædepande på ca. 25x35 cm, beklædt med bagpapir. Den information med bagpapir er ligesom den er væk. Forsvundet. Ja, man kan også vælge at smøre fadet med smør i stedet for bagpapir. Det er så påført på huden. Mm. Stik i kagen med en kødnål. Det blev sådan smagt med et spyd. Og det gjorde vi ikke. Og hænger dejen ikke ved, tages kagen ud. Det var det der med slipset. Hvis du ikke kunne løfte den, så skulle vi have taget slipset af. Flormelis og vand piskes godt sammen og fordeles på toppen af kagen. Så er det, vi gør. Tak.
Jeg synes, det er godt gået. Jeg synes også, det gik okay. Mm. Det var det for den her video, hvor vi bagte en Instagram-like-kage. Vi håber, I kunne lide kagen. Ja. Hvis I gerne vil bage en god følelseskage og tage med i skole, så gør I bare fuldstændig, ligesom vi har gjort. Yes, bare følg opskriften. Yes. Ja, opskriften findes på tekst.tv på side 772. Yes, det var alt, vi havde til jer i dag. Vi ses. Hej.